Jeg har været til min psykolog Maja, og så plejer jeg at tage til min mormor bagefter. Så sidder vi og småsnakker og hygger os, og så en dag, hvor jeg sådan, vi havde været til barnedåb, så skulle jeg fortælle Kasper, hvor glad jeg var for de billeder, som jeg havde fået fra barnedåben. Det er sådan, når man viser mig billedet, så registrerer jeg bare, at jeg står op i højre hjørne. Jeg tror, man lige kunne ane mit ansigt. Det var ikke engang, fordi man kunne se hele mit ansigt. Og så siger jeg, og det her, det er jeg nok glad for. Jeg synes, at Embla, hun ser så dejlig ud. Og pludselig, så ryger Kasper op af stolen. Du kan bare mærke, at angsten den satte sig i kroppen i det sekund, jeg ligesom opdagede, at det var mig. Jeg er på. Jeg siger, der er du der ikke. Jo, jeg er der. Og så er det, at hans ansigtsudtryk, det forandrer sig, og så er det, at han farer op af stolen og ud på altanen og siger, jeg skal bare være i fred. Jeg kunne slet ikke rumme, at hun snakker til mig. Og jeg er stadigvæk frygtelig forbavset over, at han kunne reagere så kraftigt på at se et billede, som man så at sige ikke kan se, at det er Kasper, der er på. Så løb af dagen, så faldt min angst stille og roligt. Og så er det formentligt, så plejer den at blive overtaget af en anden tvangstanke. Eller en anden angstanfald. Så ligesom, den bliver hurtigt glemt, når der kommer noget andet.